vi vil gerne lave et venindetag, og det er inde på Frejas bror. Jeg vil også rigtig gerne have en YouTube-bror, men Den driller. den gider ikke lægge videoer ud. Jeg har faktisk en, men ja, den gider bare ikke, så jeg laver nok en ny. Men vi har nogle spørgsmål herinde på min telefon, som jeg læser op lige om lidt, og dem vil vi svare på helt ærligt. Og jeg sidder bare med hendes tvillingesøster. Ikke enægget, tveægget tvillingesøsters iPhone. Ja, vi ligner overhovedet ikke hinanden, det skal I ikke tro, nej. Jeg kan finde et billede af hende. Nej, det skal du ikke. Nej, det var det, hun sagde, jeg ikke måtte. Jeg måtte ikke spille videre. Hun sidder og spiller Hello Kitty. Jeg finder lige nogle spørgsmål her, og Imens kan I kigge på klistermærker. okay, det første spørgsmål er, hvad hedder I? Jeg hedder Lærke. Og jeg hedder Freja. I kender jo nok min channel, for I sidder og ser den. Ja, altså dem, der ser den. Ja, dem, der ser den. Højsko vs lavesko. Det kommer an på, hvad man skal. Jeg kan bedst lide højsko. Jeg kan bedst lide lave. Men højsko, det er rart nok at have på i sommer. Eyeliner vs mascara. Nu skal jeg lige se. Glow på coveret. Hvad er jeres idol? Skal det være pige eller dreng, så noget om det? Altså pige og dreng. Altså sådan den en gang pige og en gang dreng. Jeg ved det ikke. Mit drengidol, som jeg er lun på, det er Justin Bieber. Og hende er One Direction. Ja, men det er jo, One Direction er ikke en person. Nej, men så tag en fra One Direction. Dem alle sammen. Dem alle sammen. Hvis man mixede dem til en person, så vil det være Zanes udseende med Harrys krøller. Skidt på bilen fra Liam. Kom nu bare. Ja, når jeg kan... Mit kvindelige idol... Justin Bieber. Det er løgn. Jeg kan sgu da ikke lide Justin Bieber. Et lille smule. Mm-mm. Kan du ikke? Ja. Nogle af hans sange er gode, men ikke sådan. Wow, det var fantastisk. Oh my god. Jeg hader den der. Baby. Det er en af hans ældste sange. Ja, og den er mega dårlig. Kinder Maxi! I kunne nok ikke se det. Kinder Maxi! Okay, fokuser. Så gik den ud. Prøv lige at trykke på den. Nej, kom nu. Cardigan. Nej, vent, vi sagde ikke vores kvindelige idol. Mit er Selena Gomez. Jeg ved det ikke. Jeg synes, Selena Gomez, hun er pæn. Og så er hun også bare... Hun har en god personlighed. Jeg er skåret over halv. iPhone 5 i hvid eller sort. Jeg kan bedst lide den i hvid. Det er derfor, jeg har den i hvid. Jeg er lidt i tvivl. Jeg tror faktisk, jeg vil have den i sort. Måske hvid, den er pæn. Nå, videre til spørgsmål. Nu kommer jeg lige til at låse den, så jeg går lige ind på det igen. Min iPad er i hvid, fordi jeg synes, det var pænt med iPad i hvid. Bluse vs t-shirt. Altså sådan en T-shirt. langærmet bluse. T-shirt. Eller t-shirt. Og mig. Jeg kan bedst lide t-shirt. Vi skal lige sige, Emma, hun kan også bedst lide den i hvid. Og du kan også bedst du kan lide alt i Apple hvid. Fordi din iPad er også hvid. Det er mig og min halvstoresøster. Som faktisk ikke er min halvstoresøster. Den skal fokusere. Og klokken den er 6 minutter i 8. Ja. Okay, nu skal den lige fokusere på os. Det kan ikke fokusere på os begge. Hun sidder bare sådan... Okay, det så underligt ud. Den skal ikke fokusere kun på dig. Midten. Nu prikkede jeg dig i øjet. Okay, hvis der er nogen, der har Snapchat, så må jeg gerne søge på hende. Så må jeg gerne søge på mig. Jeg hedder Lærke3. Laerke3. Og hvis I ikke lige kunne huske det, så kan I skrive ned i kommentaren. Vent, vi kan... Hvad det var. Og du kan skrive det inde på noter, så kan de jo se det. Inde på Instagram, så hedder jeg det samme. Laerke3. Ja, på Snapchat hedder jeg Freja Z. Frejaz.
Og på Instagram hedder jeg... Undskyld, jeg tager Og på Instagram hedder jeg FREJSE. Jeg er bedre end dig. Det er lige meget. Jeg er mere på min anden. Hahaha. Jeg sidder bare Og ja, der er fokus på mig. Hallo, det lød, hva'? Jeg vil gerne have en rød drøm. hej du. Bang. Fuck dig, blående mobil. Log på, din idiot. Nu har jeg en for helvede, Lærke. Må jeg logge ind på min Insta? Instagram. Fokus. Og nu er Emma lige kommet ind i rummet. Again. Så nu kan I se Emma på... Hun vil nemlig ikke vises. Og Emma ser på håndtag. Hun Nej, er... jeg har kun tændt for fjernsyn. Det har Emma. Det er min grimme søster. Ja, jeg fik udseendet. Ej, hvor led. Nu logger den på. Fedt. Her. Det er min profil. Lærke 3. Jeg lægger lige ud af din Insta. Og de skal også se min. Jeg skal ændre mit profilbillede. Ja, som vi kan se. Så er det mig, der fik udseende. Åh, hvor er du ond. Du tager da også bare det grimmeste billede af Emma. Nej, det var bare for sjov. Jeg er ikke sådan tilglad. Ej, nu vil jeg ikke vise flere billeder af mig. Jeg kan vise et... Jeg har egentlig fået flere followers. En rød drøm. Ej, ad, Lærke! Hun sidder og viser lidt på... Hvor er den sød! Okay, hvorfor flipper jeg ud over det? Jeg er ikke fed. Men det er første efter lige når det er se. Nå, nu er alt for vores veninde. Ikke helt veninde-tag. Bare veninde noget. Man kan vel ikke kalde det for en tag. Hej, hej. Stop! Se, siger til. Jeg gider at se den Så her. negle. Dem, der gider at se den her. Jeg troede De lige, du var sagde pæner lige, da de numse. blev lavet. Stop! Numse. Dem, der gider at se det her. Numse. Numse! Numse! Farvel! Farvel.